Det handler selvfølgelig om fællesskab, om at møde hinanden, men det handler også om at være aktiv, om at prøve nye ting. Og jeg har været lidt aktiv her til morgen, og jeg har også prøvet noget nyt. Jeg har været ude og cykle med en meget, meget modig cykelpilot. Og da jeg siger, at det var en meget, meget modig cykelpilot, så er det fordi, at jeg cyklede, og cykelpiloten var passager. Og jeg kunne godt mærke, at der var en lille smule nervøsitet over den arbejdsfordeling, og det var sikkert også med god grund. Jeg lod som om, at jeg havde fuldstændig styr på det. Det var kun ved at gå galt 2 gange, og vi står her begge to, og vi er helt intakte. Og jeg vil bare sige med det, at når jeg kan cykle den der cykel, så kan alle andre også. Så man kan sagtens blive cykelpilot. Det kan jeg varmt anbefale. Det var faktisk meget sjovt. Og som sagt, vi kom frem i et stykke. Det er jo sådan, at de her aktive seniordage, det er et lidt nyt koncept, vi har i år, men vi har jo haft nogle aktiviteter før og noget forskellige arrangementer. Men måden, vi gør det på i år, er ny. Og vi starter det jo simpelthen med den her fælles inspirationsdag her i Idrætsbyen med alle teltene, I kan se rundt, og en masse forskellige foreninger og organisationer og ting, man kan se og høre om og prøve. Og der er musik, og der er stemning, og der er mad og drikke. Og jeg tænker, der er simpelthen alt, hvad der skal til for at få en helt fantastisk aktiv seniordag. Og så er det jo bare starten på en uge, som også kommer til at være fuld af aktiviteter og inspiration for enhver smag. Jeg håber, at rigtig mange lægger vejen forbi og prøver alle de forskellige ting, der er, man kan snuse til, og som måske også får lyst til at engagere sig på den lange bane. Så er det jo sådan, at lige med til at give ordet videre til Kasper Strunge, men udover Kasper, så ved jeg også, at Karen Marie, som er formand for ældreudvalget, er her i dag. Jeg ved ikke lige, hvor hun er. Hun er lige der, hun vinker. Og det er jo sådan, at Karen Marie, hun er måske formand for det udvalg, hvor man helst ikke vil ende. Og Kasper, han er formand for det udvalg, hvor man rigtig gerne vil være. Og så sidder jeg måske og tænker, er det fordi, at Kasper er sødere end Karen Marie? Det er det ikke. De er super søde begge to. Rigtig dejlige mennesker. Men det er jo selvfølgelig fordi, at Karen Maries udvalg, ældreudvalget, har ansvaret for ældreplejen. Altså der, når man har brug for hjælp. Og det er jo rigtig godt, de er der. Det er super vigtigt. Men selvfølgelig er målet, at man ikke har brug for hjælpen. Og det er over i Kaspers udvalg, der har de idrætsforeningerne og kulturinstitutionerne, og alt det, der holder os i gang og holder os aktive og sørger for, at vi kan klare os selv længst muligt. Og jeg tænker, det er jo det, der er målet for de fleste, jeg tror faktisk for alle. Og det er jo også det aktive seniordage handler om. Det handler om at holde sig i gang, både fysisk og mentalt. Det handler om fællesskaber, det handler om at komme ud og opleve noget og have en god hverdag. Det håber jeg, at det kan være med til at inspirere til. Og det er også derfor, at aktiviteten er forankret under Kultur og Fritid, og jeg vil give ordet videre til Kasper Strunge. Men rigtig hjertelig velkommen, og tak for ordet.